Hallo og velkommen til næste video. Den her video bliver optaget lige ind i den første video. Den video, jeg har set. Godt. Den første video blev optaget først, så kom den næste, og så kom den anden, og den tredje. Og de sidste tre i de her fire videoer er blevet optaget lige oven i hinanden, fordi jeg keder mig. Så er I ligesom advaret. Der er nogle religion, der er her. Så hvis I har skrevet noget eller lignende, så skal jeg nok kigge på det, men det vil ikke lige blive taget til efterretning før om noget tid. Og her vil vi faktisk gerne have, at han bygger en trade route herhen til. Ikke fordi den giver godt, for det gør den ikke, men fordi at hvis han bygger gør det, så kommer vi ligesom ret langt hen. Eller så får vi ligesom en rute, hvor vi kan gå. Det er vi bare meget interesseret i, fordi vores mænd tager 100 år om kommer ind. Your trains again. Hun er ikke helt glad for os. Hun er glad for os. Jeg er lige blevet enig om sig selv. Måske i teorien også kunne være glad nok for os, indtil at vi kan blive allieret. Fordi så tror jeg ikke, hun stopper med at være efter os. Det er en bank. Hvordan ser det ud researchmæssigt? Er vi ved at falde bagud på den? Det er vi ikke, men vi er heller ikke så langt foran, som jeg egentlig godt kunne tænke mig. Men det kommer nok, det kommer nok. Hansa, det er faktisk den interesserede i, at den får et sted der sted. Fordi det virker som om, at det er lidt der, den falder af. Det er vi faktisk overhovedet ikke. Vi var interesseret i, at vi kunne bygge nogle både her. Ikke at den fik noget industri. Kan den lige vente med det her? Og så i stedet for at bygge noget, så vi kan få... hvis nu kunne bygge sådan et gallery her. Gallery, naval melee. Kan jeg ikke få min enhed i vand? Hvordan hvad skal jeg bruge for at kunne transportere mine enheder hernede i vandet? Prøv at bygge en galej til dem. Der er en eller anden måde, vi kan få det her også. I cannot imagine any condition which would cause a ship. System research. Fascism, explore medic, carry. Shipyard. Jeg er bare interesseret i at kunne komme over vandet, så svært kan det ikke være. Vi vil have gunpower, det var det, vi gik efter. Gunpower, yes sir. Nu kan vores soldater komme ud i vandet. Så er det genialt. Okay, cancel den her. Jeg gider ikke have det der skib. Det er ligegyldigt. Galej skal ikke bruge til noget. Du skal bygge det der Hansaren sted igen. Godt så. Oh, you done goofed. Trade delegation, det er vi lige lavet med. Each of us is carving a st- okay. Han har sendt knights herhen. Hvilket er lidt farligt for os, fordi der har vi... Der er vores armbryster. Ikke så stærke. Og de er... rigtig, rigtig gode til sådan cirka alt andet end at slås mod dem her. Nu sætter vi vores enheder i land, og katapulter er rigtig gode til at indtage byer. Og det kan de ikke gøre så meget her. Godt. Nu begynder vi at overtage deres sted. Nu begynder vi at skyde på vores folk. Det er vi overhovedet ikke interesseret i, det går bare i pænt. Create with the heart. Godt. Vi skal have den her i vand. Det gælder faktisk teorien også. Production. Jeg tror også, jeg rykker dem herhen, hvor de er i sikkerhed. Fordi jeg har ikke lyst til at angribe dem for meget, før jeg ligesom har sat alle mine ting op i landet. Det er sgu ikke for det, faktisk. Så, vent. Er det her ikke dem, vi har erklæret krig? Nej, det er vist bare deres en religion. Okay. Det var bare, jeg synes, det lignede, at de havde samme logo. Så. Det betyder jeg jo sgu da ikke. Godt. Vi har ikke lyst til at brænde noget ned her, fordi vi skal selv bruge stedet lige om lidt. Og det er ikke skide smart at brænde sit eget sted ned. Skal vi tørre?
du kunne komme op her. Det skulle du ikke have gjort, men fanden. Nej, det var... Ja! Delegation, vi skal være venner med dig. Very good friends. Yes, det gør nice. Så skyder jeg lige. Vi skyder bare på dem, bare for at få dem til måske at fokusere på noget andet end vores skadet katapult. Så lad være at skyde her. Det gør du. Okay, vi skal have den her katapult væk, så vi kan kun gå langsomt. My troops are merely passing by. Og det er fordi, han er sur over, at han ud også tropper altså tæt på hans sted. Okay, godt, vi har vores katapult her, men der tror jeg, at den er ude for range. Ja, det er nemlig. Godt. Og så omringer vi altså bare stedet nu. Så begynder vi bare at skyde løs. Ret stærk by, han har her. Det er vi altså. Det er en hårdhed at knække. Godt, hvis han kan tage min katapulten ud, så bliver jeg lidt ked af det. Vi går bare en rot her, han til. Nej, det kan vi. Nej, min katapult. Okay, så går man til at fortryde, der er dog. Lad os pull. Og vi kan se, så er det også soldater herinde. Det gør ondt på deres defensive position. Nu begynder vi bare at åbne en med alt, hvad vi har. Og nu begynder det lige stille at miste liv, for først mister de en del armor, og lige så begynder led også at gå ned. Så det er ikke sådan, at de mister hele armor og så led. Det går sådan lidt med at smule, så det går lige stille og roligt til. Så jeg begynder bare at skyde den katapult, han ved godt. We have problem her. Okay. Jeg er virkelig ikke ret vildt med, at han kan huske mig at få. Jeg er virkelig ikke ligesom. Det gør bare mere arme. Okay, der kommer knights op her. Men de skal falde op på landet, og hvis de gør det, så tager vi dem bare ned der. Se, de har næsten ikke noget armor tilbage. Og det gør bare, at de begynder at tage rigtig meget health damage. Og mistede de alt armor der. Eller hvad der. Vent lige lidt. Ups. Det er vist sådan, at du skal have... du skal have nogle melee units for at faktisk overtage et sted. Ellers står dine enheder bare at skyder på dem, og så regenerer op hver gang. Det kan jeg vise jer lidt senere. Så jeg skal have nogen, der ligesom, der slår. Jeg tror faktisk en scout er nok. Så vi bygger bare en scout, og så prøver vi at få den fejl. Ja. Invincibility line. Ja. Så prøver vi at smide den her ud i havet, ja. Fordi at, der er en måde, der skide meget. Jeg vil bare ikke miste. De er fandme meget definitivt. Healer den mere end jeg gør skade på den. Skyder vi igen. Godt være at vi skulle offre vores katapult på den. Det er navns jo. Ja, det gør han bare. Godt. The more science into. Okay. Nej, den healer i hvert fald ikke mere, end vi gør skade på. Og du skal bare fortfarve den. Nej, ved du hvad? Skal du lade være med? Det kunne vi ikke sige noget andet til. Det er fordi, jeg kan opgradere den i stedet for. Det giver den bare mere hurtigere liv. Men du kan se, nu begynder mændene at falde herom. Det siger ikke meget godt. Det gør den, når den bliver noget. Så begynder han lige så stille godt at kunne mærke, at den ikke har det godt. Choose production. Hvad kan vi producere herover? Der kan vi altså producere et... Jamen,
producerer vi ikke bare en builder så? Vi kan ikke producere så meget. Næste tur. Eller de er ved at dø. Og så tak. Hvad lige er den på? Vi venter simpelthen. Nå, venter der. Nej, jeg tror vi skal gerne op. Så scouting gør også meget, meget smule skade. Ej, det kan vi ikke helt. Det tør jeg simpelthen ikke i forhold til, at den scouter bare heller ikke noget liv. Så hvad gør vi her? Vi opgraderer den. Så venter vi. Det gør vi ikke mere. Det er du skal bare... Næste tur. Godt. Yes, sir. Her kan vi så bygge et fandbord. Rigtig godt. Nu kan I se, lige om jeg kan, hvor jeg vidste. Det begynder at nærme sig 0 nu i liv. Nu tror jeg faktisk, den døde der. Det gjorde den. Den har intet liv. Men hvis jeg bare skyder på den, så sker der ikke noget. Fordi man kan simpelthen ikke bare skyde med stykker. Man skal have et eller andet. Det er bare en scout ind, på trods af at scout bare ikke gør noget skade, fordi der skal være en melee ting, der er klar, for at vi kan vinde over. Ellers så bliver vi med at skyde på en nødvendighed. Men det var det. Jeg tror, at I får en lidt kortere episode den her gang. Fordi at det var egentlig en lille fin lille kamp. Vi fik udvist vores militære styrke. Keep City. Keeper den her meget, den er lige ved siden af rummet. Og nu skal Mester Caesar her godt nok lige være klar. Fordi at hvis han først går i krig, så er vi lige ved siden af hans hovedstad. Tusind tak for jeres mad, og ja, ses.